Så er det blevet tid til noget torskefiskeri. Det er aften, og det er lige blevet mørkt. Og torskene, de er herude. Går og fanger dem på, på jigs. Og det er rigtig effektivt. Vi behøver ikke engang kaste 15 meter. Torskene kommer helt tæt under land. Og det er en rigtig flot aften, og det er helt stille og roligt. Det blæser en lille smule, men det er perfekt. Der er masser af fisk. Oj, der er fisk der. Jeg er ude nu i hvert fald. Så er der fisk på jigs. Ej, de er, og det er små. Så. Fin lille tors på jig. Det virkede jo for sent. Ja. Nej, de er mellem bøjerne nu. Ja. Ja, ja, ja. Små håndlanger. Yes. En lille lort.